Hej alle sammen og velkommen til en video med Hunger Games, og jeg har lavet en ny kanal. Den hedder slowgaming.dk, og vi spiller Hunger Games på Minecraft. Fuck, man kan ikke på forkert værd. Hvad? Der er godt været lidt lyd i baggrunden, vi fælder til tv. Nej. Måske. Var der ikke noget for? Ja. Det var det sagde. Hvis I kan høre min fætter i chat, vi kan bare lige få det sammen. Og vi spiller nu Minecraft. Så jeg får noget med at se bare fucking dårligt til Hunger Games på telefonen. Og han slår af. Så er det 1,15 sekunder. Okay, så er kaffe. Så er te til mig. Ja. Jeg er en god fætter. Okay. Og jeg laver ikke kun Minecraft-videoer, jeg laver også en FIFA 14-video og sådan noget. Og hvis man gerne vil vide den her side, så skal I bare skrive sk.lbsg.net. Bare det skal skrive, så kommer det frem. Det er som står der. Og jeg hedder Bad Boy 19019. Og kampen starter lige om lidt. De kan bare skrive frem, for jeg kan ikke få noget klip, så ja. Shit. Hvor langt så tilbage alle sammen. Og imens skal jeg tale, og ja. Jeg begynder at lave videoer, fordi jeg er stor og ked mig derhjemme og tænker, shit, jeg kan bare lave videoer. Hvis I hører støj bag, så var min fætter sådan en gang med at hente te. Og jeg laver også en der let's play med survival uden hack eller noget som helst. Ja, men hvorfor skal du altid mig? Og kampen begynder om 30 nok den tale. Det starter nu 2, 1, go. Dun. Okay, man, ignore alt. Ja, diamond. Så man kan få den chest away. Men hvem er I lige pludselig med? Og så er du lige pludselig. Der er lille lortlarm, du er med. Fuck det, man skal hurtigt skride. Nej, vil jeg ham der hurtigt. Så det er lille lort. Ja, vi er på at finde kister. Hvad har jeg overhovedet så meget med ikke glemt? Okay. Min fætter taler også en lille smule. Du har diamond alt det der. Jamen. Bare lidt alt det der rustning, du kan prøve for. Nø, de andre kan bare chatte. Fuck det der andre, man. Bare knip den. Det bliver bedre end mig. De bliver også tilbage. Skulle du have te? Ja. Okay. Skulle du have vand i? Nej. Skulle mange sukker skulle du have? 4. Håber vi kommer til at vinde den der. Så må det holde GG. Hvad skulle GG? GG, så GG, man. Man skal gerne tale. Jeg må da ikke en skid der. Fuck, bedre, man. Fuck, det er den på en game, man.
Er der ikke andre på spawn? Der er der en. Shit, der er mange af dem. Er der bare mig, der ikke har flyttet derhen? Shit, der er en derhen. Okay, det kan godt. Svær kommer nok rigtig. Og der ser du til at lagre den. Shit, sådan der skal det gøres, man. Bare lad ham overleve, man. Men det han ikke gør, man. Fuck, man, han lægger. Kan han hække eller hvad? Shit. Fedt. Vel, sgu 2 pladser. Ja, mand. Godt fucking, mand. Svær, der kun... Jeg vandt! Hej, og det var så den episode for i dag. Tak for kampen. GG, jeg vandt. Husk at subscribe challenge og like videoen. Hvis der kommer 10 likes, så laver han en FIFA video. Kommenter, like, subscribe min challenge, og vi ses.